Jeg har været her i 17 år nu. Jeg kan faktisk ikke forstå, at det er gået 17 år. Det er også en af de gode ting ved, når man er på arbejde. Man sidder ikke og kigger på tiden hele tiden. Den går godt. Vi har sådan lidt en speciel jargon. Vi mobber hinanden lidt sådan på den gode måde. Det er frihed. Det er forskellige dage hver dag. Det er nok det, der er bedst. Der skal jo mange til at få alting til at fungere. Vi har nogen til at planlægge ture for os. Der sidder nogle kontorer i Aarhus, der tager i morgen. Der skal også være nogen til at sælge olien rundt omkring, så vi er kun en del af Danmark. Det er et firma, som giver os frihed under ansvar. Når de behandler deres medarbejdere godt, så er der en vis tryghed i det. I det store hele synes jeg, det fungerer rigtig godt. Det kan vi også se på vores tal. Der bliver kørt meget olie ud og bliver solgt meget olie. Det kan jo bedre betale sig at være glad, end at gå og være sur hver dag. Det får du ikke rigtig noget af. Man kan lige så godt gå og være i godt humør, når man er afsted. Ej, så har man det egentlig ganske okay. Det er fint.